Hej igen. Kender du det der med, at nu har du endelig fået sat dig til at tegne, og så kan du komme i tanke om, hvad du skal tegne? Så kan du tegne et hus. Ah, hvad med en bil? Ah, hvad med en hest? Ej, ikke en hest igen. Jeg har en bedre idé. Du skal bruge to hænder. Den ene hånd, der gør du sådan her. Den anden hånd, den sætter du ned på papiret, og så gør du sådan her. Dot, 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 dot. Og så kigger du ned, og så tænker du. Nå, det er det, vi skal tegne. Indtil du faktisk kan se, at det her er en forbløffet gris. Forvirret. Så se lige med en gang. Grisetrynen, den var jo lige her. Øjet var her. Det andet griseøje var her. Og så røg den op her, og så var der lige et griseøre heroppe. Og her var der det andet griseøre. Og så var der en grisemund her. Og et par griseben her. Hvad har jeg glemt? Selvfølgelig den der. Ikke verdens pæneste gris, men hey, jeg kom i gang med at tegne. Lad os lige prøve en gang til. Sådan her, og jeg tegner lidt krusedulle ned på papiret her, og kigger ned og tænker, hvad var det? Det der? Nå, jamen det var da vist nok i virkeligheden en vred mand, som råber med tænder her, tænder hernede, næse her, og to vrede øjenbryn. Tungen stikker ud måske. Og en mund, der går ned hele vejen herop. Og et lille øre på. Og så måske. Sådan der. Gris. En vred mand. Måske har de noget med hinanden at gøre. Jeg ved det ikke. Ikke verdens bedste tegninger, men hey, jeg kom i gang med at tegne, og det var ligesom det, det hele handlede om. Lille tip er, lad være med at lave din krusedulle alt for indviklet, fordi så er det altså lidt svært at finde ud af, hvad der gemmer sig inde i stregerne. Jeg glæder mig til at se, hvad du får lavet, og jeg glæder mig også til at høre, hvad du godt kunne tænke dig at se flere videoer om. Det kan du eventuelt lige skrive ned under. God fornøjelse. Vi ses.